Stefan Bachmann, en kort opsummering på U19 Liga 3's opstart her i 2023. Hvordan er det gået? Jamen, det er gået rigtig godt. Vi har haft nogle få træningskampe, og er kommet super godt i gang. Det er nogle friske gutter, og de spiller overraskende godt fodbold. Ja, og nu der ser I frem til på søndag, hvor I skal møde Tjørring på udebane. Hvad bliver det for en kamp? Jamen, jeg kender faktisk ikke Tjørring så godt, men vi skal ud og spille vores eget spil, og hvis vi fortsætter takterne fra i mandags, da vi spillede mod Vildbjerg, og fortsætter det gode spil, så skal det også blive en kamp på vores præmisser. Så det skal nok blive en god kamp. Ja. Og hvad forventer du af sådan en kamp på? Nu har du været med ude på gang her i Liga 3. Hvad er det for noget fodbold, man kan forvente at se? Fejring frem og side? Og... Ja, jamen altså, vi får spillet den langs jorden og lavet nogle rigtig gode passingsopspil. Mange af tingene faktisk lige efter bogen, åbnet op, ud, og ja, det er træningen, der stille og roligt begynder at bære lidt frugt. Og så er det jo sidste kamp inden første turneringskamp, så det er jo om at få finpudset det sidste. Det må man sige. I hvert fald, god kamp søndag. Tak.